Tak fordi... Hej, jeg hedder Mads, og i dag spiller vi CSGO. Tak fordi I gad at trykke ind på den her video. Ja, og med det... Ja, så lad os komme i gang. 20 sekunder. Og husk at tjekke hans kanal ud. Oh, ja, shit. Ja, husk at tjekke den. Ja, min ven han sidder ved siden af og siger, at I skal huske at tjekke min kanal. Link til ham i beskrivelsen. Det er mig. Okay, nu starter jeg. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er rigtig glad for at I trykker på den her video, fordi jeg har ikke rigtig prøvet sådan noget her rigtig før. Det er jo første gang. Hallo. Der er link til mig i beskrivelsen. Einen wunderschönen guten Abend. Og jeg har også, jeg muter lige ham der, fordi han sidder lige ved siden af mig. I scout A always. What? I scout A always. Okay, where are you from? Netherlands. Netherlands. I'm from Denmark. Me too. Han er fra Holland. Han er fra Holland, mener jeg. Hey. Oh fuck, jeg havde ikke set ham der. Ja, men jeg sidder lige ved siden af Madsen sidder lige ved siden af mig, og I må også gerne tjekke hans kanal ud i beskrivelsen, og hvad skal jeg lige? Hvad hedder han? Det kan jeg sgu ikke, vi kan bruge til noget. Nice weapon. Can you do me a favor and never buy the Eagle again? Men ja, Andres, vi går på en gang. Ja. Hvad skal jeg købe? Ja, we can do it. We can do this. Au, forkert vej. Det skulle lang tid siden jeg spillede der med. Håber eddermand det der OBS, der det virker. Har du husket at trykke start? Ja. Okay, det er B. Er det B? Eller vest. Der er nogen deromme. Han planter. Han sidder der. Diffuse. I'm defusing the bomb. Diffuse. Så. Jeg har et overblik over det. Great. Great. Okay. Anyone want the like? What is this? Som sagt, tjek Masses kanal ude i beskrivelsen. Han har et par videoer allerede nu. Ja. Det var også... Ej, yes! Yes! Allerede top frag. Er du? Nej, det er mig. Det er så stemmer det andet hurtigt. Der er en af deres hold, der allerede på banen. Ja, det fik han lige så lige. Ja. Skulle jeg til at købe en 4A. Andreas, måske skulle vi... Nej, pis. Der var jeg sgu ikke lige helt vågen. Det er fordi jeg vil have købt det. Det er der sådan, man skal. Andreas, måske skulle vi have varmet op først. Ja, det sådan går det. Vi fik ham. Jeg synes, min mening om mig, 4 det er den næstbedste ud over A på FPP. Bare seriøst. Yeah, man, I did it only for you, my friend. Can you give me like info? Vil du have en AV?
Ej, nu har jeg sgu ikke noget på. Kan du ikke lige droppe mig et, så? Tak. Mange tak. Det var så let. Okay, det er kun fordi, jeg ligger over dig lige. Deploying flashbang. Ja, det er. Også fordi du ikke har særlig mange penge. Men jeg er rigtig glad for, at I gad at trykke ind på den her video her. Det har du allerede sagt. Jo, ja. Hvad Men fuck, hvad fuck skal vi snakke om? som sagt, tjek kanalen ud. Jeg tror det er... Tjek min kanal ud. Ja, Sådan. I kan jo som sådan bare kigge under videoen, og der er link i beskrivelsen til min Ja, det er så meget. Der er link i beskrivelsen til Mr. Podcast. Ja. They may become long. Care. Underground. Okay, vi har fundet bomben. Godt. Der kommer måske en fra Underground. Det er dernede. Ja, jeg ved det From godt. your right, green. Grenade out. Nej, der kommer en. Hvor? Kan du høre ham? Ja, kig ned dernede af. Ja. Han er... Nå, han er i spawn. Bare, hvordan har jeg ikke set ham der? Han er i spawn. Sorry. Det var ham der, jeg døde af. Men Jan, jeg husker da sådan om jeg var oppe i spawnet en gang. Jamen det var du også, men jeg skadede så fucking langt ned. Ja, hvad er det? Ja. Du er rigtig Men jeg... Jan, jeg... Du er også silver 4, jeg er silver 1. Ej, men der er ikke nogen forskel sådan på, hvad for en rang man har. Det var god. Nå, jeg troede lige, der var nogen. Hallo, du ved godt, de har 2 bots. Allerede? Ja. Er det ikke Det sådan, skulle bare en fordel for os. Vi rækker dem. Vi rækker dem! Nej! Lort. Kan man gøre det? Jeg laver jeg har fået sådan en fidget spinner der, for nu bliver populær på YouTube nu. Okay. Okay. Hey. Jeg tror faktisk, det kan godt være B. Hvordan ved du det? Nå. Jeg skal lige frem, der er russer. Ja, i morgen skulle jeg sidde og pille lidt med indstillingerne. Han russer direkt, han har aldrig pisse. Og især... irriterende når... Så gør de. It's okay, my friend. Når jeg skulle droppe. Bare et eller andet. Wow, fuck mig. Had. Ja. Okay, bare giv mig den. Jeg står på siden af dig. Ja, bare så. We got this. Innova. Can we please have anyone setting the connector? Den får du egentlig pisse meget for, hvis... Man får helt vildt mange penge per kill. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Okay. Ser du noget? Nej. Ja, nej, ikke dig. Jo, dig. Han. GG. Oh shit. Han. Hvad er det, der står? Time out, ja. Hvorfor ikke? Nej. Hvorfor? Jeg ved ikke. Nu gider du det ikke. Eller, jeg har ikke stemt. Nej. Han er 2 HP. Ham der står en med 2 HP. Du skulle da have sagt det, så kunne vi... Jeg sagde også, Nej. jo. Nå.
Nu skal vi... Ah. Det må den sgu selv om. Jeg tror nok, det er fordi han skal et eller andet. Han er ikke særlig glad for hinanden på et andet team, kan man se. Russian Rage. Okay, jeg lige kigget over på anden skærm. Stopper jeg lige den her. Så er der startet igen. Så. Det er fordi jeg... At jeg... Der bliver ligegyldigt. Hvis det bliver det, så har jeg en halvdel. Hvordan er det, du bare kan trykke til noget? Så sluk den og start. Endnu en knap har jeg sat ind på mit tastatur. Skal vi se, hvordan man klarer den? Nej! Nå, jo, han er den dårligste. Jeg bliver til at sige, at han ikke var den dårligste. Det er et grimt skin, jeg har. Det er bare grimt. Okay. Ja, nu skal jeg lade være med at rush, ligesom andre gange. Throwing a grenade. Så er det. Han havde 2 HP. Ja. På B. Det er B. Det er B. Jeg er på vej. Nå. Du kunne ellers have taget den anden vej. Du bestemte det. Jeg hører det. Nå, godt. Gå hen og defuse. Gå hen og defuse. Hvis jeg ikke havde gået i gang med et diffuse, så var der ikke mere. Ja, en masse. Ved du hvad, nu holder vi. Can we make one full eco? Gå ind. And then can we please win next like 10 rounds? No, there are already 2 left. Go, go, go! Nu holder vi B. Holder vi B, siger du. Kommer du et helt andet sted med? Jeg glemte at gå under. Okay, ja. Laying down smoke. Hvor fik en? Fire Nej, those. der er en der. Okay, jeg prøver lige at... Jeg så en til. Hvor du fik den. Vi har bomben. Ryk herover. Nå. Den er tæt på. Jeg må lige tilbage. Nej, den. Hold kæft, det er lort, man. Det er ham der til T1 eller hvad? Are you sure, bro? T1. Godt, du tager på ham.
Andreas, gå den der vej nu. Og jeg mister lige 80 HP. Pump down. Okay, nu går vi over til bomben. Kan man ikke komme derop? Jo. Jo, man kan. Jo. Ja, det var tæft. Væk Der på mig er der. 2 der. Den sidste. Godt der! Lad være med at gå derind, Andreas. Andreas, prøv lige at kigge bag dig. Der er ham på den. Igen! High five. Lige før man skulle have et basecam til det der. Ja, jeg glemte facecam. Ja, så bare vores facecam her. Ja. Go, go, go! Bare begge vores facecam, så... Perfekt. Ja, eller et hver, så kan vi have, så kan man lige redigere det ind på skærmen. Og her skal Throwing fire! Flashbang! så fik jeg sgu lige to. Andreas, den sidste er oppe ved... Det er ham igen. Ja, han er der. Hvor her? Han dropper mig ikke derom. Okay, er jeg klar? Jo. Bare tip, når man står i en smoke, så kig op på mappet. Nå ja, hun er vist, man sporter en. Nå, det er nu mere, hvor man, så kan man se, hvor man løber inde i smoken. Nå, ja, okay. Let's go, let's go! Det andet hold stemmer om en timeout. Throwing a grenade! Vi slår ned i chat. Flashbang! Crunch. Tror du, der er nogen herinde igen? Sådan. Du fik ham. Ja, vi har bombe. Og han er AVP, han ved godt, hvor jeg står, så trækker jeg mig. Throwing smoke! Okay. Han sidder og gemmer sig deromme. Tror Ja, jeg. så tager han den anden vej rundt. Ja. Skal YOLO! Det sagde jeg. Var der inde? Nej. Det var bare en stol. Ja. Jeg ser ham. Nej, det var bare en af vores egne. Hvem var det, der skyde skød? bomben, så ryster. Det bliver så dejligt. Ja. Hey, jeg synes lige, jeg så en. Hvor? Var du på 3? Han var der! Må jeg gå? Nej. Desværre. Er det... Der var ikke rigtig nogen våben. Jeg har en Jo. eko. Skal vi ikke bytte? Jeg har Ja. Spiller bedst med en AK. Okay, nu tager vi lidt info med. Jeg hedder Andreas. Go knife. Wow. Jeg er i LMB.
Grenade out. Eller, Ramme. ja, ramme. Incendiary out. Og det er en lille by i Vestjylland. Sorry. Som sagt, en lille by i Vestjylland. Deploying flashbang. Ja, og... Ja, jeg kan godt lide at spille computer. Ja, jeg hedder Mads, jeg bor Flashbang. tæt på en lille by i Vestjylland ude på vandet. Fuck failure. Landet. Bor ude på landet, tæt på en lille by i Vestjylland. Ja. Der er omkring Klingby. Ja. De har været derfor. Det her det er cirka omkring Lemvig. Ja. Jeg bor faktisk stille på Lemvig, jeg gør. Jo. Jo. Hej igen. Ja, køber jeg købte det flyskib i den bil. Hvor du ligger øverst? Men jeg er jo også så god. Jeg skal have en kill, så har jeg det. Flashbang. Ej, Fire in the hole. hvis der er en, ikke også, han får et kill, 2 kill, et kill, så kommer han over mig. Altså, nu jeg tror der kommer en her. Jeg har bomben. Der var vist 2 her. Han er flygtet. Han løber det samme sted hen. Ja, det er han. Nej, må jeg ikke få ham? Han er han. Altså, nu... Fuck! Det var du sagde en undskyld. Vil du have en AV? Nej, der er jo 2. Ja, kom nu. Jeg er ned til bomben. Var det en af os, der smuk? Ja. Nej, han, der er en her. Hvordan ved du det? Jeg så en. Ja, du så ham. Den er derovre. Nej, derovre. Ja, jeg så ham. Jeg ved det godt. Bare lad ham løbe ned til os. Eller hvad? Bare en anden. Det kan jeg. Han løber ud der. Om til bomben. Ja. Eller hvad? Foran? Ej, please. Okay, det var rigtig, jeg troede, det var ham der. Mhm. Okay, vi er spillet 14 runder, og jeg er døde på gang. Jeg spillede 14 og jeg er døde 8. Jeg er ikke stedet, der er døde flest gange. Andreas, hvis vi går sammen, hvis der er en, der sidder der, så lad du mig få. Nej, altså det der system der, det er ikke særlig vild med. Så må jeg bare se, hvad jeg kan gå i stedet. Deploying flashbang. Flashbang. Vi tjekker om der kommer nogen her. Ja, der står en derinde. Jeg kan ikke huske det. Ja, han er død. Den er så fucking lort. Okay, i det mindste er det en af vores teammates, der har vågen. Go to bomb, please. Okay, der er endnu en bombe. Nej. På en måde lidt. Der er en mere. One more. Ja, han er færdig. Great, my field. Ja. Nej. Hvad? Nej. Kom også over mig. Nej.
Ej, ikke Han er ham. hele tiden over dig. Check, 9! I can't buy Nå, har du også den der? Check, 9! Har du? Ja, du har også den. Jeg synes, den er bedre. Den er bedre. Den er bedre til at rush med. Der er en derinde. Kun med. Ej, det hold kæft. Jeg kunne have fucking knifet ham. Kæft, så dum. Jeg tror, der er en med de. Klar. Åh, damn. Great. Okay. Hello, man! Help me, please, help! What the fuck is it? That's my car. Han er, nej, nej. Du løber bare. Du fik næsten ace. Fuck. Wow, ham der Jalen er killet. Nej, jeg vil ikke sige det. Skæft. Nej, han dræbte en. Go on A. Der er nogen, der spørger. Der er nogen, der spørger om knife. Det gider jeg i hvert fald ikke. Så går vi af. Ja. Yeah. I'm throwing a flashbang. Fordi nu er de ved at... Holy moly. Hvad? Nå, hvad sagde han? Nej, jeg ved det Så ikke. holy moly. Okay. Der er vist ikke nogen. Jo. Landon. Det er måske et dumt sted, der. Ja. Nej. Jo. Hold øje med lang. Ja, der er en, der holder øje. Eller hvad? Nå, den der. Den her. Hey, yellow! Stupid, you fucker! Damn shit! Skyd du ham? Jeg har ikke set Hilarious, what the fuck is the silver rating, man? Jeg ved ikke, at du får ham der i hovedet med et skud. Counter-terrorists win. Der er fucking reddet. Wow, I got an AK for some reason. Go B, please. Jeg håber, du Hey! My Russian friend, are you from Russia? Go B. I still a question. Are you from Russia? Russia. I'm in Russia. Sorry. Er klar? Vi ved ikke, hvad der venter os for. Fucking auto-noob! Fucking auto! Ja, det er det, jeg siger. Auto-noob. Hvis man bruger auto, så er det fordi man ikke kan finde ud af det. Hvis man bruger auto-noob, fordi man ikke kan finde ud af at bruge en AV, så er man fucking noob. Jeg synes, der skal gøre noget ved den. Måske... mere upræcis. Okay, man skal bare gøre sådan, man kan godt bruge den, men så har den også kun to skud. Han gik ikke lige forbi en. Han gik lige forbi en. Let's go B. Orange, my friend. Check behind. Ah, now I was talking since he appeared. Oh, fuck. In the bomb. Han er dum. Han Han fatter noget! Han gik lige forbi en af fjenderne, han gjorde. Uden at fjenden gjorde ham noget. Jeg så det ikke. Gjorde du ikke? Nå? Du da han kom forbi. Kom forbi, så gik han herop til A, og han gik lige forbi.
God. It's okay. The next round, you go to set the bomb. Go closer. Yeah, to it's the just bomb. better plan, dude. Find a better place to plant. Go. Nej, men hold nu. Ej, nu når vi kommer herop på T-slash, så kan jeg bare ikke få. Hvad er det? Flashbang. Ja, vi skal til side. Hvor bum. Du ved... Hvordan er det? Switch whip. Ja, sådan. Det er godt. Helvede, en skade. 79. I planted. Both A. Nej, men... De siger til dem, gå Both B. to the bit. Both coming Okay, for bare lad me. ham. Lad ham bare. Flag. Hvordan har han ikke Are you set blind? Jamen, You see him coming and look at him and... Wow, you stupid nigger. yeah, he is naked. She is a bad thing. Fucking bad nigger. Please. And buy and smoke. Jeg er lidt i gang med at købe noget stort. Nej, vi er på granater. Det var purple. Det var orange. Ja, Throwing fire. oh shit! Jeg flasher. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Find out. Og han er AV. Ja, lad nu bare være med at stå stille. Michael K is hacking. Vi skulle have taget en varm. Vi skulle varme op hende. Det var bum. Throwing fire. Grenade out. I'm throwing a grenade. Nej! Hold kæft, ham der russen der, jeg får så meget spæt af ham der. Så er vi... Så samler han ikke engang af det op. Just plant the bomb. Oh my god, I would know it. In next round you don't try and snipe. Try and AK example. Nice example, my friend. We... Go A long. Long is long. Long is long. Throwing a flashbang. Vi skal tage en smuk. Jeg skød. Hvad laver du? Du skal komme her. Hvem? Hvordan kan han? Der er vist en mere dernede. What the fuck? Jeg skød ham der, som havde den der AVP også. Jeg skød ham i hvert fald 3 sekunder før han skød mig. Det er nok noget med forbindelsen. Yes, very good job, my friend. This is how you really do it. Prøv at se hvor mange point jeg har.
Oh fuck, I missed both. Okay, go A. Oh, yeah, A, please, and fight and smoke. Du skal ikke vinde. I don't know what you about this smoke. Der er 2 bots her på 2 12. Okay, connectors always one. Sorry. And jeg kom lige til at slutte. What? Han kom fra igennem dig. What the fuck? Hvorfor har jeg ikke til at skrive? Jeg har tabt. Fanden. Åh, ja. Ikke mig. Det er kun. What the fuck? Hvorfor? Jeg havde vundet og håbet, jeg havde fanden. Der skal godt nok luftes ud her. Der er godt nok varmt. Ja, det er fordi der sidder en AMD-processor i min. Sådan går det. Når man køber AMD, så bliver det sgu varmt. Det ved alle, det kender de fleste til, der har en AMD, tror jeg. Og jeg siger tror. Jeg er klar over. Men jeg er jo det. Du kan godt sige. Oh shit. Ej, jeg piker ikke mere. Andreas, jeg har 17 HP. Ja, kom nu. Nå, Lad nu. Gå nu. Vend om. Jeg kom forbi. Tag ham der bagfra. Nej, nu skal vi bare tage. Har vi bombe? Er det nu? Oh. Døgn dog. Jamen hvor? Han er... Jeg spørger hvor? Han er... Jeg tror, han gik ned i bag. Activating the bomb. Er der nogen? Fuck! Han kommer dernede fra, tror jeg. Eller derovre. En af de 2 steder. Det var en. Hvordan er det? Vi klarer os egentlig skide godt lige nu. Jeg har stadig ikke fået en fucking kill. Seriøst, jeg vil bare have 1 kill, så har jeg 10 kills. Køber lige en smoke, fordi det er vist brugbart. Jeg har det hele. Og jeg har ikke engang købt det. Se det. Så skal nok til at bruge det. Jeg døde jo. Grenade out. Let's throw the flashback. Nu siger du om Jeg dårligt. flasher. Ja, der er så en deroppe bag. Jeg rammer ikke. Jeg kan ikke. Ej, lort. Jeg har dårligt skilt. Hvad laver lille? Jeg kan ikke ramme. Hold kæft, hvor vi taber det her lort. Fordi vi har nogle røvhul teammates. Hvem skal vi kigge? Vi skal ikke kigge nogen. Eller om der er lorterusseren, der kan vi nok have gavn af nogle gange. Ja, men der var en, der slægte på dem. Den har vi tabt. Planted. Ja, sådan. Han skal ikke stå der offentligt. Grenade out. Hjælp til mig deroppe. Så står han et mindst oppe. Jeg kigger på ham på den anden. Nej. Han skal... Come on, he's defusing. Let the time go up. Wait, my friend. Du har 33. Og jeg har 9. Der er lidt for. Ja, du er også en del bedre. Jeg tror bare, jeg er heldig. Nej, det er du er en egentlig en. Yes. Nej, det er det.
Du skal... Ej. Ja, det er sådan, hvad hedder det nu, sikkerhedsnål eller et eller andet, sådan til at holde stof fast. Go, go! Sorry. Are you fucking? Wow, what are you doing? Jeg kunne lige have sagt, at han var død. Nej, sig ja. Han gik direkte op i stigen og skød mig. På et tidspunkt. Ej, jeg vil så gerne vinde der, fordi ellers så... Stræk. Mangler bare 2, nej 3. Hey, my guy, friends. Den anden! I will still go connect. Oh, please. Bump to bump. Green bump. Oh, B. Sorry, I buy, smoke. I'm throwing a grenade. Smoke. Throwing a flashbang. Smoke. I'm planting the bomb. You know. Jeg fik en. Godt. Han kommer derfra. Og der er en til. Der er en til derovre. Åh! Lige meget. Ja. Jeg har 10 kills. Hvad? Jeg har 10 kills. Fedt. Mange spand. Bare se om jeg kan få 3 kills. 2 runder. Go, please. Sorry, it's me. Grenade out. Og jeg har tænkt at gå. I'm throwing fire. Fuck! Døj. Jeg flasher. I'm throwing a flashbang. Nej. Jeg sagde, jeg flashede. Throwing smoke. I'm planting. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg skadede ham en. Hvordan kan det lade sig gøre? Skød ham måske igennem træfladet eller et eller andet, der står Jeg et slog ned ham på. i hovedet. GG, man. They voted for surrender like Last 45 round minutes by ago, all. so this is a huge time waste. Nej. Ja, det ved jeg godt, men... Bare følg på dem. Det er mig, der er på. Nå! Ja, det bliver lidt svært at følge sig selv. Og så den her vej. Luk nu, kig derop. Smoke. Smoke. Vil du ikke lige kigge, om der er nogen? Throwing smoke. Nej, der er ikke nogen. Så afsted. Jeg løber afsted. Jeg ser ikke nogen. Fordi ham, der var der, han døde. Døde du? Nej, Han står inde i den der smoke der. Tror jeg. Kom nu. han er hoppet ned. Er han hoppet ned? Tror han er i den smuk dernede? Throwing a flashbang. Det er lidt spændende. Nej.
Hvor er han så? Yeah, you saw him. Fucking orange, go hunt. Yes, right way. Måske skulle bare sagt til dig, at... Der er en, der er defused. Aha. Jeg fik noget! Ja, du fik noget. Det skal du altid være glad for. Det var alt for den, Det var det var alt for den CSGO-kamp, og vi ses!